Velkommen til Hvidovre Musikskole, dejligste musikskole i hele verden. Og her har vi vores forening. På Hvidovre Musikskole går der cirka 1000 børn, og mange af dem bruger rigtig meget af deres tid. De hænger ud herhenne hele ugen og spiller på alle mulige mærkelige instrumenter, blandt andet alle mulige sjældne instrumenter. Jeg begyndte at spille på et instrument i sidste sommer. Jeg valgte det, fordi at min skolelærer, hun spillede også på det, og det ser sjovt ud. Jeg har undervist i kontrabas siden 2002 cirka. Jeg har valgt kontrabassen, fordi det er jo et fantastisk instrument. Før der spillede jeg mest elbas, og efter jeg prøvede at få en kontrabas i hånden, så var det jo ligesom at danse med en smuk, volumøs kvinde, og den lyder bare godt, så jeg kunne holde op, da jeg først startede. Det er jo klangen, der er specielt ved kontrabassen. Altså, det er noget helt særligt, især når man spiller sammen med et klaver for eksempel, så den der samklang, som en kontrabass og et klaver har, det er helt magisk. Det der med, at man skal være særlig præcis med ens intonation, det er noget, man aldrig stopper med at skulle øve sig i. Jeg begyndte at spille med Ramba, for det har nok været 3 måneder siden, og jeg synes, det har været ret sjovt. Jeg valgte det her instrument, fordi jeg rigtig godt kan lide at spille trommer og sådan noget. Det har jeg gjort et stykke tid. Og så Lars, han viste mig så det her instrument, og jeg synes, det er ret sjovt, for der kommer en sjov lyd ud af det. Det specielle ved det her instrument, det er nok, at det lyder lidt ligesom et klaver, når man sådan spiller på det. Altså det er jo ikke et klaver, men det er sådan lidt ligesom, jeg synes, der kommer lidt den samme lyd ud af det.